Klodens ressourcer er under pres. Konkurrencen er global, og optimal udnyttelse af såvel energi som råstoffer og materialer er af afgørende betydning for vores fælles fremtid. Ved at tænke cirkulært og genbruge ressourcerne, kan virksomheder være med til at skabe en øget grad af bæredygtighed, der giver god mening, både økonomisk og miljømæssigt. Aalborg Universitet og Netværk for Bæredygtig Erhvervsudvikling i Norddanmark har sammen med en række fremtrædende virksomheder med støtte fra Industriens Fond gennemført projektet Forretningsstrategier for bæredygtig produktion for at fremme bæredygtige cirkulære forretningsmodeller. I denne filmserie ser vi nærmere på forskellige tilgange til cirkulær tankegang og hvad man kan lære af 4 meget forskellige virksomheders erfaringer. Den nordjyske tekstilproducent Gabriel er en virksomhed i voldsom vækst. Fra at være startet med lokal produktion i Aalborg i 1851, er virksomheden nu blevet en global leverandør med over 700 ansatte og produktion verden over, fra Fjernøsten over Nord-, Syd- og Østeuropa til Amerika. Gabriel udvikler og producerer tekstilløsninger til møbelbranchen. Det har traditionelt krævet et højt forbrug af blandt andet vand og kemikalier, men Gabriel har siden starten bestræbt sig på at sætte bæredygtigheden i højsædet i alle aspekter af sin produktion og forretning. Når vi arbejder med de produkter, vi har med at gøre, så er det jo rigtig meget i retning af, at vi laver nogle produkter, der indeholder farvestoffer og kemi og er frembragt på en måde, hvor de ikke udgør nogen belastning for miljøet og for brugerne, og at det også er produkter, der kan gå i kredsløb og genanvendes. Bæredygtighed er jo også, hvordan vi opfører os som virksomhed. Det er, hvordan vi agerer i forhold til vores kunder, i forhold til vores leverandører, i forhold til vores kollegaer. Så det er et helhedsbegreb. Bæredygtighed er også, at vi har styr på alle vores økonomiske forhold og betaler de skatter, vi skal i de forskellige lande på en korrekt måde. Så det er all in. For at sikre, at produkterne bliver produceret så bæredygtigt som muligt, starter fokus på levetid og ressourceoptimering allerede hos de designere, der udvikler nye løsninger. Så vi har jo alle de her forskellige byggesten, vi bruger, når vi i virkeligheden skaber et tekstil. Og så ved vi jo en hel del om, jamen, hvad giver måske lang levetid. Lang levetid vil ofte være et spørgsmål om at have nogle gode slideegenskaber, altså at der ikke slides hul på tekstilet. Men det kan også være at bare tænke æstetik, altså at vi laver nogle visuelle design, som har lang levetid. Det kan være, hvis man laver nogle rigtig ekspressive mønstre, så vil de være lidt mere tidsaktuelle. Altså, og det kan jo være, hvis det nu er nogle meget, meget markante mønstre, hvor det er måske en mønstringstendens, der lever i en vis tid. Men hvis man har lidt mere diskrete teksturer og bare strukturer, så har de måske på den måde en noget længere levetid. Der tænker vi selvfølgelig hele tiden også på, i hvor højt omfang kan tingene genbruges. Og det er jo også en meget, meget vigtig parameter, har jo været det også omkring hele det her cradle to cradle, hvor det jo handlede rigtig, rigtig meget om, at vi ikke vil lave affald, vi vil egentlig lave måske komponenterne til det næste produkt. Og det, en måde at tænke det ind på sådan helt enkelt, det er, at vi helst vil undgå at blande fibre. Altså at hver enkelt produkt kun består af en type fiber, altså for eksempel kun uld, eller kun polyester, eller kun polypropylen. Fordi så er det jo et meget renere produkt allerede fra starten, så man ikke først skal ind i en proces omkring, hvordan får man splittet de her fibre ad igen. I løbet af de seneste 15 år har Gabriel oplevet en voldsom vækst, og virksomheden har nu produktion i 7 lande på 3 kontinenter. At balancere hurtig vækst med bæredygtig forretning kræver, at man holder fast i sine rødder, også når det går hurtigt. Alle virksomheder, der oplever en vækst på den måde, vil jo selvfølgelig kunne mærke, at der er udfordringer. Jeg synes faktisk, at det går rigtig godt, og det er jo fortidens indsats, der nu hjælper os. Hvis man har en lang historik, hvis man har en meget, meget indarbejdet virksomhedskultur, så har man jo et rigtig godt udgangspunkt. Det er jo ligesom træet. Det starter ved rødderne og ved stammen, og så når det vokser, så kommer der bare flere og flere grene på, ikke? Så vi holder vores udgangspunkt fuldstændig fast. Firmas mission om, at det vi gør, det skal være dokumenteret, når det drejer sig om kvalitet og miljø. Det er det helt store udgangspunkt. Og så har vi vores ledelsessystemer, der er bygget op i en struktur, sådan at nye aktiviteter, nye ydelser og nye selskaber
hele tiden kan rulles ind i systemet. Danmark på mange måder er jo et privilegeret samfund, og vi har også, når vi kommer til områder i verden, hvor vi skal producere, hvor man ikke har været så heldig, så har vi også nogle særlige opgaver. Det vi lægger vægt på, det er sådan set hele tiden at have en meget tæt dialog og begrunde, hvorfor vi gør de ting, som vi gør. Skabe forståelsen for, hvad vi gør. Skabe rammerne for, hvad vi gør. Og sørge for, at de ledelser, der er i vores produktionsselskaber, at de forstår præcis, hvor vi vil hen. Ved at bruge en cirkulær tankegang som udgangspunkt for sin kerneydelse, er det lykkedes for Gabriel at vokse fra 55 til over 700 ansatte, være leverandør over hele verden og samtidig være en spydspids i forhold til at producere møbeltekstiler i høj kvalitet med et minimalt miljøaftryk. Det, som andre kan lære af Gabriel, det er, at de holder fast i deres værdier, og at det produkt, at de vil levere, det er høj kvalitet. Det lever op til de her forskellige standarder, og så arbejder de med det gennem alle deres processer. Bæredygtighed, det er noget, de vil. De vil levere en høj kvalitet, og det vil de gennem hele værdikæden. Så et stramt fokus på de her certificeringer også ude ved deres leverandører, og at de har et tæt samarbejde med deres kunder og kan formidle til de her kunder, hvad betyder det, at vi leverer sådan et kvalitetsprodukt, der er certificeret efter de her miljømærker og standarder. Vi mener, at det er på den lange bane, at man faktisk skal tjene pengene. Hvis man arbejder kortsigtet, ja, det kan man vælge at gøre, men kortsigtet, det er kortsigtet.